Hej, velkommen til Weekendtilbud. I dag er det Spørgehjørn. Spørgehjørn er en bog, som er lavet i samarbejde med Radio 24/7. Her har lytterne kunne spørge Jørgen Leth om en masse spændende ting, lige fra himmel og jord, så du lærer altså Jørgen Leth at kende rigtig godt. Det sidste nye, der er kommet, det er så en Spørgehjørn 2, og det er faktisk den, vi sælger i dag. Normalprisen er 2,99, og hvis du køber den til de 2,99, så giver vi etteren med, så du får altså to bøger til ens pris. Så hop ind på feltets webshop, køb Spørgehjørn, og så sender vi dig to bøger til ens pris.